Kunne du også godt tænke dig at få en hund, der kommer på indkald hver gang? Ikke hver gang, men hver eneste gang. Nu har jeg Lulu med hernede i skoven. Hun er 8 måneder gammel. En lille King Charles Cavalier. Hun kommer på indkald hver gang. Og det er altså uden godbidder. Det er altså uden bideskin. Det er altså uden bold. Det er uden dummy. Det er uden noget. Det er fordi, at vi har trænet Reesom, som egentlig bare er det her, vi træner ro. Vi lægger fokus på nogle helt andre ting, end det her med, at hunden skal trænes op til, og den skal præstere, og den skal alt muligt andet. Nej, det skal den ikke. Nu klapper jeg mine hænder, og jeg ved faktisk ikke, hvor hun er her i skoven. Når jeg kigger rundt, så er hun her ikke. Men hun er her jo et eller andet sted. Så jeg laver lige den her, når jeg klapper i hænderne, og lige fløjter og kalder Lulu, så lurer mig, om hun ikke kommer. Det var godt, skat. Sådan det her. Der var du. Der var du. Værsgo. Sådan det her. Og det er altså en hund, som det er, der er trænet ud for Reesom. Og hvor er det, at den synes, at det er interessant at komme hver gang. Og det er ikke, fordi der er en bold. Det er ikke, fordi der er en pind. Det er ikke, fordi der er et bideskin. Det er ikke nødvendigt at træne det for at få en hund, der kommer på indkald. Og en hund, der gerne vil være i din nærvær. Nu kan vi jo se, hvad der sker, når jeg egentlig bare går væk. Lur mig, om hun ikke bare går med. Og jeg skal ikke klappe i hænderne. Jeg skal ikke give en bold. Jeg skal ikke gøre noget som helst andet end bare at være mig. Og det er det, vi træner i Reesom. Så vil du være en del af det, så gå ind i online hund. Så kan du se, hvordan vi er kommet frem til det. Så god dag til jer andre. Så håber jeg jo, at min hund følger med mig, som hun plejer at gøre. Vi ses.